Lise, hvad synes du om Inno Event 2010 indtil videre? Jamen, jeg synes, det går fremragende. Altså, der er meget gang i den, og jeg kan godt lide det der med, jeg synes, det her sted er jo lavet til, at der skal være den der type stemninger, og så synes jeg, vi har fået nogle gode input. Så jeg er meget tilfreds. Synes du, at sådan et event, et projekt som Inno Event, kan have en længerevarende indflydelse på skolen? Ja, det er jeg helt sikker på, at det kan. Altså, også fordi vi jo har besluttet os for at gøre det hvert år. Men det, som jeg synes er den helt store indflydelse, er det der med, at det er på tværs af semestre. Fordi at det giver en fornemmelse for skolen som helhed, og at vi alle sammen er sammen om det. Og det er ikke noget, vi gør så tit. Altså normalt ligger projekterne jo på semestre, og det synes jeg er fedt. Altså. Nu er det jo første gang, at man skal prøve med sådan et projekt her. Og kan du allerede nu sige, at der er noget, der har været rigtig godt ved ugen, og så er der måske noget, der skal rettes op på til næste gang, I forsøger med sådan et projekt her? Ja, altså... Rigtig godt. Der synes jeg netop det der med, som jeg har nævnt med, at det er på tværs af semestrene, og så at det er en projektuge, som handler om at lave et produkt. Ikke at, vores projektuge handler jo tit om at lave et, kan man sige, en rapport. Eller, kan man sige, på den måde synes jeg, at det er rart at se, og må også være rart for de studerende, at bare de kan køre lige på og no hankabang. Det, som jeg måske kunne sige, det er, at der har været nogle startvanskeligheder på den ene og den anden måde, og vi er blevet sådan nødt til at tage beslutningerne lidt hen ad vejen, så det er sådan... Vi tumlede lidt ind i det, men vi håber på at nå det. Nu lægger det her projekt jo meget op til innovation, og synes du også, at skolen skal have mere innovation i dagligdagen? Det kommer an på, hvad du mener. Jeg synes, at innovation er enormt vigtig, fordi jeg tror, at hvis vi skal overleve som land, så er det på at kunne finde på nye ting og nye måder at gøre tingene på. Og derfor mener jeg også, at det skal være en del af skolehverdagen. Hvis du mener, at den måde, vi laver skole på, skal innoveres hele tiden, så er jeg lidt mere i tvivl. Jeg mener, om det skal gå hen og være et egentligt område i skolen? Ja, det mener jeg. Det mener jeg helt klart. Glæder du dig til projektet næste år? Ja, det gør jeg. Tak for det.